det er godt nok fint. En dildo? Min dildoflaske. Hvad sker der med dildoflaske? Nej! I har taget min dildoflaske. Hvad laver I? I gør det sjovt, hva'? Nu redder jeg den. I gør mig bare ikke noget. Stop i lovens navn. Fuck! En rød dildo, mand! Hjælp! Wow. En dildofugl! Hvad sker der? Jeg tog din hjælp, hva'? Skal bare lære det. Haha, du blev stegt, hva'? Du rører ikke den hjælp igen, kan jeg godt se dig. Ellers strammer oven på dig. Hvad fanden, det er sgu da en hurtig dildo. Hvad sker der? Er den elektrisk?